godt det? Skovturen reklamerer. Det kan være, Du også have Wow, et stykke det er godt. sådan en. Spis den. nu kan du bare sige ja. Spis frygt med fæde. Nu kan du bare sige ja. Men der var, har du haft køreprøve? Ja. Vil du gerne have, at damer lægger mærke til dig? Ja. Så er fra vores nye grej, som vi bliver skaldet af helt vildt nærmest på damer, der kan lægge mærke til dig. Det er kun, det må man bruge over 13 år. Og den Og virker, PS, var der ikke inkluderet. den virker også for armhulerne. Og nu tilbage. Så er bare sidste stykke. Min skal lige stå og fylde lidt af. Så kan der ikke være Hey, jeg har fundet et lille sted til min bog. Ring.